Hej folkens, og velkommen til Vis mig dit vand. Det her er en serie af film, hvor Stefan og jeg kører rundt i hele Danmark, snakker med nogle spændende mennesker om præcis det vand, som betyder allermest for dem. Fordi vi har noget ufatteligt fedt fiskevand i Danmark, og det vil vi gerne vise jer derude. Så velkommen til Vis os dit vand. Godmorgen. Det er morgen, og i dag er dagen, hvor vi skal lave den første Vis os dit vand-film. Vi skal på Djursland i dag, så det er jo et vand, jeg sådan set godt kender. Og vi er lige holdt ind her på parkeringspladsen ved Kalø, på vej ud på Djursland, hvor vi skal mødes med Troels Holstein K. Troels er en dygtig fisker og sådan nogle ting. Jeg glæder mig til en meget, meget spændende og fed dag her i relativt tidlig forår. Det er faktisk nok nærmere vinter i virkeligheden. Så nu skal vi ud og se og høre om, hvorfor Troels synes, at Djursland er så fantastisk. Så nu gør vi det. Nu viser Troels os sit vand. Hey. Goddag her. Hej. Godmorgen. Godt at se dig. Godmorgen. Så er det nu? Ja. Det ser godt ud, hva'? Nu er vi på Mols. Nu er vi på Mols. Vi er klar på ret til start. Ja. Det bliver en spændende dag. Det er Troels. Det er Troels. Du snakker lidt om, der er lidt højvand i dag og sådan noget, Troels. Ja, der er lidt højvand, og det er koldt, og der er faldende vandtemperatur, men det ser godt ud. Ja. Det skal siges, at vi lige fangede sådan et vindhul med 22 meter sekunder i går. Ja. I forgårs, og igen i morgen. Og så vi lige... Der kan godt være lidt beskidt vand og sådan lidt, men vi må se. Altså, det bliver en fin dag, der kommer sol på, og der forhåbentlig så kan solen gøre et eller andet. Det håber vi. Ja. Vi glæder os i hvert fald. Nu er vi i gang. Nu skal vi se noget vand. Så har vi fået realitetsrulle, så vi er kommet ned til noget vand. Ja, vi er på Syddjurs. Ja. Syddjurs masser af muligheder i alle slags vind og vejr. Ja, det er jo lidt det, som også er det fede ved Djursland. Ja, der er så mange muligheder. lige præcis. Ja, og specielt Mols, fordi du har alle de her små vige og helgenæs, der går ud, så du har altid noget lag eller noget sidevind. Ja. Du kan altid finde nogle gode forhold her. Ja. Og alt kan fiskes her. Altså, hvis nu går vi på en meget kendt plads her. Hvis der var andre her, så kunne vi have kørt 2 minutter, så var der en ny plads. Ja. Helgenæs, der har du så meget fiskevand rundt om, og Kaløvig herinde der. Ja, der er ligesom er på Djursland, er det sådan, der er jo alt det hele. Altså, der er noget, som minder en lille smule om fjord inde i for eksempel Æbeltoftvig eller inde ved Knebelvig. Ja, Knebelvig for eksempel, eller noget af den stil, ikke? Og så kan man også finde de her store skrænter og yderkyster og sådan noget der, ikke? Så det er meget der minder om yderkysten og bundforholdene. Vi har det her meget klare vand med tungt sand også, og flotte blæretangsbuske og sten og så videre. Og et lille rev her. Er det det, vi skal ud og fiske på, Troels? Ja, lille rev. Det ligner jo ikke et rev, men det er faktisk, bunden løfter sig en lille smule ud. Det er ikke særlig meget, men bare den løfter sig en lille smule, gør det, og de sådan stopper på det. Så det vi skal prøve, der er ikke så meget gang i vandet. Der er lidt rifler på og lidt små gamle bølger på, men det er fint. Vi har set nogle måger dykke længere ude, så må ikke der er et eller andet, noget der er til at spise også? Ja, her ved Bæktorvig, det kan vi godt sige, hvor vi er i dag. Ja. Bæktorvig er et af de steder, hvor børstormen kommer allerførst her på Syddjurs. Ja. Så det kan sagtens være børstormer i dag. Jeg har også børstorm med. Ja. Så. Nu må vi se. Nu skal vi ud og give den gas her på den første plads i dag. Ja. Fedt. Vil du starte med? Nu er jeg lige her, hvor jeg helst vil være i hele verden. Kender I det? Lige her, hvor jeg
allerhelst vil være i hele verden. Og lave det allermest har lyst til at lave i hele verden. Jeg må ikke sige det til nogen, men jeg har et ret godt job. Lige nu, der går jeg og fisker Troels bagvand. Det ved jeg ikke helt, hvor meget jeg tror på. Det plejer at være svære forhold. Fisk bag ved ham der maskinen der. Men hvem ved? Så længe den er i vandet, har man en chance, ikke? Jeg skulle have haft mine solbriller på, ikke ligge op i bilen. Rookie mistake. Jamen, nu har vi fisket en halv time. Ja. Og vi har været på hotspottet. Det skete ikke så meget. Det er vinter, så vi skal videre med det samme. Lige præcis. Vi skal finde fisken. Det skal vi nemlig. Jeg har lige et par andre hotspots, vi lige skal på. Vi har en hel dag. Ja. Det er dejligt. Vi skal nok finde fisk i dag. Kører vi videre. De smager godt. Hvad? De smager godt. Gør de det? Jeg har lyst til det. Det er noget kylling, og de koster ingenting. Skal du have? Hey Stefan, hvad laver du? Det er godt lavet. Du plejer at spise 3 selv. Ja, jeg kan godt have 3. Fuck it. Så nu tog du af. Så er vi kommet til et nyt sted, Troels. Det er vi nemlig. Fordi det sted, vi rigtig gerne ville hen, der var det en hel masse folk. Ja, Sådan er det jo. sådan det. Ja, men altså, der var 2, men det er også mange på sådan en plads. Ja, det er det. Så det giver mere mening at skifte. Og vi er herude, så vi kan hurtigt komme rundt til nogle forskellige pladser. Jamen, det er jo det, som er så fedt. Og her har vi bare super fedt stræk. Badekar og revlegennembrud. Og vi har gode forhold at følge på. Lidt grumset vand inderst, så klart ude. Ja. Så rigtig fedt. Så vi skal bare fiske en masse vand af nu. Det er sådan en plads, hvor man kan fiske meget vand af. Hurtigt, godt tempo. Og, Udslet og hage. ja. Så sagde vi en plads også. Det er også fint nok at gøre. Jamen, det ser godt ud, Troels. Der er også godt med strøm, kan jeg se. Ja, det er der. Der er gang i det. Jamen, skal vi ikke bare kaste os ud i det? Lad os komme i gang. Det skal være lige her. Lige her. Også okay forhold. Ja, må man sige. Ja, det er pisse fedt vand lige her. Kom så. Alle de seje, de spiser sådan nogle glimmertyve, har jeg hørt. Det er det, der sker, når kameramanden han lige skal prøve. Et kast, Stefan, og så fanger du mig. Kom din kasteven. Men det er en flot flue. Det må man sige. Det hænger godt der. Du synes, det er lidt våd. Det er fordi, du også skubbede mig bagefter, så væltede du mig. Det er utroligt, hvad man skal finde sig i her. Skru den der. Hvordan står vi sådan her? Sådan her står vi. Vi ser på det. Jamen, jeg fisker jo meget på Djursland, og det er min baghave. Eller, min baghave er faktisk Kalevig, men jeg har ikke langt herude. Og Djursland har en masse forskellige typer af kyst, hvilket gør det utroligt spændende, fordi man kan altid finde noget til årstiden, og man kan også finde noget til forholdene på dagen. Der er godt vinterfiskeri, især her på den ydre kyst, den åbne kyst. Og når vi kommer lidt længere hen
I det tidlige forår, jamen, så er der rigtig godt fiskeri i Vine, og især inde i Kalevig også, og Knebelvig. Og der forbliver stadig godt fiskeri herude året rundt. Vi har nogle varmelommer herude, der også gør, at selvom det er rigtig, rigtig koldt, så kan der komme noget varmt, lunt vand ind. Og i dag har jeg lige mærket vandet, det er ikke specielt koldt, det er nok lige over 6 grader lige her, hvor det vil så være måske 4 grader eller 5 grader inde på den anden side. Så der er mange muligheder i forhold til forholdene, og det er næsten, man kan næsten altid finde fisk her, man skal bare skifte plads og finde fiskene, især om vinteren, hvor der er langt imellem dem. De har det jo med at samle sig i nogle stimer her om vinteren, så der er længere imellem fiskene, men så finder dem, så er det sjovt. I dag går vi i noget sådan ret høj vand, altså meget højere end normalt. Vi er over en halv meter over normal vandstand. Og det kan faktisk godt gøre det lidt sværere, især med flue, fordi det er svært lige at læse, hvor fiskene skal gå. Når der er så høj vand her også, så er det også en god fordel at have en line, der kommer godt ned med det samme, når du fisker. Vi går og kaster ud over noget, hvor der normalt skulle være en halv meter mindre vand, så det er godt at komme ned til fisken også. Men generelt om vinteren, så er det bare at få dækket en masse vand af, men også fokusere på hotspotsene på pladserne. Så nu er vi gået her på sådan et langt monotont stræk, men der er lige et par hotspots her, en pynt, og så er der lige noget med bundfolden skifter her. Så hvis man virkelig skal op sit game, så tag hotspotsene på pladserne og spring de der lidt de kedeligere stykker imellem hotspotsene over. Her på Djurs, nu har vi valgt Syddjurs i dag. Jeg havde noget rigtig godt fiskeri her for en uge siden, tæt på her også. Og det er sådan lidt hip som hap, om vi kører ud på yderkysten, helt ud nord for Grenå, eller lidt syd for Grenå, eller bliver hernede på Mols. Der kan være godt fiskeri begge steder. Men man skal lige være ops på, at lige pludselig, så er der altså mange fisk inde i Vine. Så det der med at tage en dag, hvor man lige starter inde i Vien, inde i det helt kolde vand faktisk også. Vi fisker en time der, og så rykker så herud bagefter. Det kan være en fordel, for ofte så kan man finder man fisk derinde også. Så husk at fiske de forskellige pladser, og lige køre forbi en af de små vige der, og lige give det et skud også på vejen ud, eller på vejen tilbage igen. Altså jeg går med sådan en god all-rounder, en Loomis NRX Plus i en 7'er her. Og den er nem at kaste med, den er ikke alt for hurtig, den er super behagelig at gå med en hel dag. Og den klarer alle forhold. Vi har gået op i noget god sidevind her om gode bølger og det hele, og der er den fantastisk. Og så vi er gået her lidt stille vind her, og der gør den det også fint. Altså, en stang, der kan bruges i forskellige forhold, især når man skifter plads tit. Så har jeg gået med noget rejefluer, altså her om vinteren, der er det godt at have en flue også, du kan fiske langsomt, som ikke bare er belastet og går ned med det samme. Altså, du må godt kunne hænge i vandsøjlen, så hvis du finder de her stimer af fisk her. Jeg har rimelig lang forfang på her, og så har jeg et 10 meter skydehoved her, hvor spidsen af skydehovedet det kommer hurtigt ned, men på grund af, at bagenden af skydehovedet det er højt flydende, så vil det aldrig komme helt ned til bunden. Det vil finde en god fiskedybde rimelig hurtigt, når du er helt udkastet også. Og så har mit skydehoved en kraftig farve og noget hvid helt bagerst. Det gør, at jeg faktisk kan se mit skydehoved, når jeg fisker det. Det synes jeg er rigtig vigtigt, at kunne hele tiden track, hvor man fisker henne. Også hvis du går ude i bølger, så er det rart at kunne have den bagerste del af linen synligt derude. Så et 10 meter hoved her, det er super godt, også når der er vind, fordi du har 10 meter hoved, så er det ofte ret afbalanceret på de lange kast. Hovedet er for kort, jamen, så har du problem med, at linen er stabil i kastet, også langt ude på distancen. Så sådan en 10-fods liter, eller en 10-fods liter, og så lige have 1 meter til 1,5 spids på. Og så går jeg egentlig med ret kraftig tippet her, og også liter. Jeg går med en liter, der ender i 0,30 eller 0,32, og så har jeg 0,30 tippet på. Og det gør egentlig det, at når det er fluorkarbon, så synker det hurtigere, og det er med til at få fluen ned og fisk med det samme. Men det er også stærkere, altså det kan holde til nogle flere fisk, det kan holde til, det er også nemmere at rette sig ud, når du fisker i nogle gode forhold med god vind og så videre. Det har ikke den store betydning i min erfaring, det har ikke den store betydning om du går med 0,30 spids eller 0,25, udover at det er en fordel, vil jeg mene, at det synker hurtigere, og du har, hvis du rammer drømmefisken derude, så går du ikke og tænker så meget over, om du har en vindknude eller 2. Så sådan et godt sæt, klasse 6-7,
Og det er et godt skydehoved, der gerne vil være lidt længde på det, så det kan være køre stabilt i luften, også på de rigtig lange kast. Ja, men sådan en god vandtæt flueboks her, ser efter sig, det bliver man aldrig træt af, det er godt nok, det er kvalitet. Og i dag, jeg var lige nede, og der var med høje vand, så gled jeg lige en rullesten helt ind under. Så det er godt at have en vandtæt flueboks. Det er vinter, og der skal være noget med pangfarver. Gerne noget over med noget børstovnsfarve, sådan noget lilla blåagtigt, og så noget lyserød til når vi har fisket noget oprørt vand med noget tone i noget farve. Der er det godt med noget pang også. Og så har vi fisket her i lidt mere spritklare vand her, og ikke så mange bølger osv. Så er det godt med nogle neutrale farver, men stadigvæk med lidt pang i, så det kan ses på afstand. Og så nogle fluer her, der er lidt dresset med nogle forskellige ting, der kan arbejde i vandet, også når de bare falder. Det kan være rigtig, rigtig givende, sådan nogle vinterører her. Ja, have lidt forskellige med derude. Lidt forskellige farver, forskellige størrelser. Altså sådan nogle helt små nogle her også. De kan være utrolig giftige, når du finder de her grønlander i stimer her. Og så fisk gerne, hvis du finder stimerne, så fisk lidt på kanten af stimerne, så du ikke kaster ind over, fordi at sådan en flueline, der lander over sådan en stime der, de kan altså godt hurtigt blive skræmt. Og så få dem fightet hurtigt, få trukket de der mindre fisk ind lynhurtigt, så du ikke skræmmer for mange. Jamen Troels, det var en dejlig dag. Du viste mig noget vand, og du viste også noget vand, men det er jo noget vand, som jeg godt kender. Så det her har jo sådan været, hvad skal man sige, lidt en opstart og lidt en dummy på, for det her viser os dit vand til at køre. Det er som altid, Troels, en udsøgt fornøjelse at være med dig ude og fiske. Det er da rigtig hyggeligt. Ja. Men vi har også prøvet nogle pladser, som måske ikke lige er vinterpladser. Men ja, jeg har ikke været her lang tid, det du heller ikke. Det er en smuk plads der. Vi var inde i Wien, vi har været ude på Helgenæs. Ja. Ja, der har været 22 sekundmeter i går, så vi kunne ikke komme op på Sangstrup og Gærge eller nogle af de der andre pladser, fordi det simpelthen var mudret til. Men sådan er oddsene jo nogle gange. Sådan det. Der var høj sø også, du kan se, der er stadig meget høj vand på den. Ja, lige præcis. Læsvær der. Lige præcis. Og altså, man er jo nødt til at sætte sådan noget her i kalenderen på den dag, det kan være, så må man tage ud og gøre det. Men jeg synes virkelig, det har været, jamen, som altid, en udsøgt fornøjelse at fiske sammen med dig. Det var rigtig hyggeligt. Og det her Djursland, hvis ikke man har prøvet det, og man godt kunne tænke sig at komme ud og fiske på noget kyst, så har det min varmeste anbefaling. Ja, der er så mange muligheder. Der er rigtig, rigtig mange muligheder. Der er noget fedt vand her. Ja. Og for det meste er der også en fisk eller to at finde. Ja, vi har da ikke fisket så meget i dag. Vi har været rundt og kigget med det. Ja, lige præcis. Men det er fantastisk vejr. Vintersol. Ja, det kunne ikke have været bedre. Nej. Og en dag ved vandet er aldrig spildt. Også selvom vi ikke lige fandt det ind i dag. Nej, vi har haft en god dag. Ja, bestemt. Så tak for nu, Troels. Det er tak. Det er mig. Det er vi ses en anden gang. Ja, det var det. Husk nu, der kommer mange flere af de her film. De her viser os dit vand. Mig og Stefan har en masse spændende og skumle planer for det her koncept. Så ja, hvis der er noget, du godt kunne tænke dig, så skriv en kommentar omkring nye muligheder. Vi har lagt ret meget i kalenderen for i år. Men vi tænker, at det her koncept skal være noget, der kører med alle mulige forskellige folk de næste år også. Så den første er forhåbentlig rigtig mange. Vis os dit vand. Tak fordi du så med, og knæk op derude. Og husk at smutte forbi Nordic Anglers. Find noget grej. Hej.